Yes, så sidder vi her live på Hangouten med Jens Jakob Andersen, som er ejer af Run Repeat på runrepeat.dk. Velkommen til dig, Jens Jakob. Tusind tak. Tak for at være med. Og tak fordi du vil være med. Det er super fedt. Jeg har jo været efter dig og både tryllet og pisket lidt for at få dig med på podcasten. Og du lykkedes til det. Det er jeg rigtig glad for. Kan du fortælle lidt smule om, hvad det er, du laver til daglig? Ja, runrepeat.com, det er en platform, som samler anmeldelser af løbesko. Og det er helt kort forklaret et sted, hvor du kan finde al information, du behøver om løbesko. Så det er sådan et aggregat site? Ja, det er det. Det er IMDb eller TripAdvisor for løbesko. Og sælger du dem også, eller hvordan? Vi sælger dem ikke selv, men vi refererer salg til netbutikker. Vi partner med omkring 150 online-butikker, som vi så refererer salg til at få en kommission deraf. Okay, og det er all over the world? Ja, det er det. Det er faktisk primært i USA. Okay, fedt. Og hvor lang tid har du gjort det? Siden jeg har været i gang i 20 måneder, tror jeg. Men trods den unge alder, så er det gået rigtig godt. Og det er jo det, vi skal snakke om i forhold til, i hvert fald den del, som er, hvor du har arbejdet med PR og fået journalister til at interessere sig for Run Repeat. Bare lige for at være tage det på plads, du har ikke arbejdet på et eller andet kommunikations-PR-bureau eller uddannet PR-medarbejder et eller andet sted fra? Nej, overhovedet ikke. Altså, da jeg startede det her, der var det lidt ligesom, jeg tror mange sidder med den der, det kunne være super fedt at få en artikel i på DR eller i Jyllandsposten eller et eller andet. Men vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre ved det, og så en dag besluttede man bare for, nu gør vi det. Og siden der har jeg lært en ting eller to i hvert fald. Fedt. Det er jo lige præcis det, jeg gerne vil have fat i, altså ikke konsulenter i hvert fald den her gang, som fortæller om, hvordan de gør det i deres hverdag. Altså jeg har jo været konsulent inden for PR-branchen i rigtig mange år, så derfor er det faktisk også lidt med vilje, at jeg ikke har talt om PR i Help Marketing særlig meget, netop fordi jeg tror, jeg har nogle ret bestandte og hårde holdninger om, hvad jeg synes er det rigtige eller forkerte, og det vil jeg ikke rigtig udsætte så mange for. Men jeg ved, du har brede skuldre. Så du kan klare det, men inden vi når så vidt, så kunne jeg godt lige tænke mig at høre et eksempel fra din hverdag om det her pay it forward-koncept. Ja, jamen, jeg synes faktisk ikke, jeg skal gå særlig langt. Hvis jeg bare ser på mine nærmeste venner, hvad de ikke bruger tid og ressourcer på at hjælpe mig, hvis jeg har et enkelt spørgsmål til noget med min virksomhed, jeg vil gerne pointe Mark Falk ud, som alt han er udvikler og designer, og nok mest udvikler, men alt hvad han, hvis jeg spørger ham om feedback på noget, så får jeg ikke bare et, det ser sgu godt ud det der, jeg får altså, han svarer med flere sider i Word, med tanker, og han får mig til at tænke på en helt anden måde, som gør at jeg når til helt andre længder, end som jeg ville kunne gøre selv, eller med en, det er jo selvfølgelig rart at få bekræftelsen, men hvis jeg skulle nævne en person, så skulle det altså være ham, som jeg ville dele feedback med. Fedt, og det er en ven, kammerat, som du kender via noget fra gamle dage, eller? Jeg har mødt ham på Refuga faktisk, som Nikolaj Astrup arrangerer, og der er nok andre her på podcasten, der også har nævnt Refuga-netværks. Vi har optaget flere afsnit af Health Marketing på Refuga. Hvad med Nikolaj? Så det ved folk nok godt, hvad jeg håber. Men det er helt fantastisk, at jeg har mødt ham der. Så shout-out til Mark. Er han sådan, at man kan følge på sociale medier eller andet sted, så synes jeg da lige, vi skal nævne det, hvis du kan huske det. Jeg kan ikke lige huske hans specifikke URL, men han hedder Mark Falk, Mark med C, og så bare Falk ud i et. Fair enough. Det får vi i hvert fald med i show notes, hvis man gerne vil følge ham. Jeg synes bare, vi skal hoppe direkte ud i PR-arbejdet, og vi har talt om Run Repeats, hvad det er. Men jeg kunne godt tænke mig bare lige at vide en lille smule mere om selve sitet. Hvad er det, man kan finde derinde? Altså, du siger, der er noget sammenligning. Er det på pris, eller er det på features, eller hvad kan man finde ind på runrepeat.com? Ja, så egentlig så startede jeg Runrepeat, efter at have ejet en løbbutik selv i Danmark og Sverige. Og jeg var frustreret over to ting. Den ene ting, det var, at mærkerne dikterer rigtig meget, hvilke produkter, der skal være populære. Så jeg så, at alle 500 løbesko, var der bare 5 modeller, som stod for 80% af omsætningen. Det på trods af, at jeg vidste, at det var ikke nødvendigvis de 5 bedste løbesko. Men vi køber bare, hvad der bliver markedsført meget. Og jeg vil egentlig gerne skabe en eller anden form for gennemsigtighed og informere brugerne, frem for at der bliver dikteret, hvad løberne skal købe. Og den anden bevæggrund for at starte det var, at
jeg synes, den informationsmængde, der findes som løbesko, er meget begrænsende, ligesom med rigtig mange andre produktkategorier. Jeg ved godt, mange tænker måske, en løbesko er bare en løbesko, men vi kommer måske ind på det lidt senere, hvordan det kan blive rigtig, rigtig spændende at faktisk arbejde med løbesko. Så jeg har gerne vil standardisere alt, hvad du kan om en løbesko. Så inde på siden, det du kan, det er, lad os sige, du ikke ved, hvilken sko du er interesseret i nu. Så er der tonsvis af filtre, du kan benytte. Mange også for helt normale mennesker. Så er der rankinglister, hvor du kan se, hvad er de best rated løbesko. Og det er så ud fra, hvad eksperter synes, og ud fra, hvad brugere de synes. Og så er det en kombination af de to, som så skaber vores run score, som vi kalder den. Og det er en rating fra 1 til 100, og det er så baseret på, i øjeblikket, jeg tror, omkring 150.000 brugeranmeldelser og mere end 5.000 ekspertanmeldelser fordelt på 500 sko. Så der er altså en rimelig god mængde anmeldelser på hver sko. Og det gør, at du ligesom undgår at købe de forkerte sko. Når du så har snævret dig lidt ind, vi har nogle, hvis jeg selv skal sige det, ret fede sammenligningsværktøjer, når du så har snævret den på nogle modeller, så kan du se, hvordan de ligesom klarer, så du kan se, hvordan populariteten har udviklet sig over tid igennem nogle grafer, og du kan se, derudover så bruger vi omkring 8 timer på hver sko på at læse anmeldelser rundt omkring på nettet, hvor vi læser både eksperter og brugeranmeldelser, og så opsummerer vi det i the good, the bad, bottom line. For at du ikke skal læse bare en enkelt anmeldelse et sted, og så tænke, nej, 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 den er slet ikke for mig, eller læs en femstjerne et sted, og så tænke, øj, fantastisk sko. Så aggregerer vi ligesom det hele i den her ene opsummering. Så, ja. De der 150.000 anmeldelser og brugeranmeldelser, som I har, er det nogen, som har lavet en profil hos jer, eller hvordan får I fået fat i dem? Ja, altså oprindeligt var der jo ikke så mange, men efterhånden, når, som trafikken den er steget meget kraftigt, så har, er der kommet del flere anmeldelser. Og det, som hele tiden har været opvejningen, fordi jeg ved rigtig mange netbutikker, hvis der er nogen, der sidder derude med en netbutik, så har de med garanti haft tanken, at de gerne vil have anmeldelser på deres butik. Og jeg har set meget, meget store butikker bare fæle på det her gang på gang på gang. Så får de en anmeldelsestab, eller måske nogle anmeldelser nede i bunden, og så får de en anmeldelse på de mest populære produkter, som har givet 5 stjerner. Men der er jo ikke noget troværdighed i en anmeldelse af et produkt. Men jeg tror, at det er fordi, at hvis du går ind på en netbutik, så går du ikke derind for at lave en anmeldelse. Hvorimod du ved, at Run Repeat, det er et anmeldersite. Så derfor er intentionerne med at komme ind på sitet en helt anden, end som de ville være ved at gå ind på en netbutik. Men det vi har gjort nu her, det er, at vi har faktisk, i starten så, det man ligesom skulle udfylde for at lave en anmeldelse, var meget fyldestgørende, og man skulle vide alt muligt om, hvor meget du løb, og hvor du var fra, og alle de her informationer. Som man ved med alt udfyldning af formularer, så sænker det sign-up. Så nu er det faktisk, lige nu er det faktisk bare ratings, er vi helt nede på. At du faktisk bare giver en rating, og så har vi ligesom bygget en algoritme, der frafilter alt muligt spam og sådan noget, som vi tydeligvis har kunne se nogen, der har forsøgt at gøre, og vi har også kunne spore, hvem der rent faktisk har forsøgt at gøre det. Og det er jo lidt spændende. Men ikke desto mindre, så er planen at udvide til, at der kommer noget mere tekst på, noget mere information, og det vil ske inden for ikke så lang tid. Hvad med sådan noget, nu ved jeg godt, det har noget med PR at gøre, men jeg tænker sådan noget progressive profiling, hvor man hen ad tid får en lille smule mere, så får man navnet, og næste gang, der får man skostørrelsen, og så får man whatever. Er det noget, som I også tænker i, eller er I bare sådan gået helt væk fra profiltanken? Altså profiltanken er slet ikke væk. Det at skabe et community inden for noget så niche som løbesko, er en meget stor drøm for mig, og jeg har haft tanken i rigtig, rigtig lang tid. Men jeg ønsker ikke at lancere det sådan halvhjertet og bare have funktionaliteten der. Du bliver nødt til virkelig at gå all in på at skabe sådan et community. Så altså, jeg har da brugt lang tid på at sidde og lave wireframes og sidde og gøre store tanker om, hvordan det her community skulle være. Men når alt kommer til alt, så ved man også godt, at når du lancerer det, så er dine forventninger, de er måske 10.000 gange større end antallet af folk, der i virkeligheden signer op. Så det bliver noget mere og manuelt få signet en masse folk op, og jeg ved ikke, om de skal betales for at gøre det, eller der skal i hvert fald være et meget, meget kraftigt incitament i, om det skal være social status eller penge, det, så langt er jeg slet ikke, men
tankerne er der i hvert fald, men jeg ved ikke lige, hvornår det rigtige tidspunkt er. Det kunne jo også være, der var en eller anden måde, at der er noget rabat på de sko, som du lige vil få noget referral på en eller anden måde. Helt sikkert, helt sikkert. Ja, det er ikke. Men du kommer jo til at sidde inde som et, altså lad os nu sige om 3 år, altså jeg kan godt lide det her, at du er en realistisk iværksætter-type, som ikke bare, vi skal lave det hele, men også rigtig faktisk, vi vil ikke gerne lave det hele, men det bliver måske ikke lige på dag 1, der er også dag 2, 3 og 4. Ja. Men når det så er sagt, så den dag, hvor du har det her, og det har du har allerede noget af det i dag, altså hvor du har en masse data, det er noget, som journalister elsker. Og især hvis du så får et community ovenpå, hvor du har tester inde, og folk, som har, lad os sige, og folk, der har oplevet, at de har forstuet anklen, eller de har brækket benet, eller de har løbet maraton i 10 år, eller hvad. Altså alle de her, som journalister også ude efter cases. Altså du er ved at opbygge dig noget, som journalister i den grad er interesseret i, fordi der er jo ikke nogen medier generelt, som har adgang til de her mennesker, og der kan du jo være et kæmpe ressource for journalisterne. Og det er jo det, vi skal tale om nu her. Hvordan, bare lige først og fremmest, hvad tænker du i forhold til målgruppe? Fordi nu siger du niche med sko, men hvordan tænker du målgruppe, når du taler med journalister i forhold til, hvem du gerne vil snakke med, og hvem vil du ikke bruge tid på? Ja, generelt skider jeg ikke bruge tid på alt det, der handler om forretningen bag Run Repeat. Det interesserer mig selv rigtig meget, men det, som jeg synes er mest spændende, og det, som jeg synes er mest spændende for andre, det er det, der handler om løbedelen. Så alt, hvad der hedder sådan noget forretning, det, der er jeg ikke i særlig mange medier. Der er et par medier, der har spurgt mig, om jeg vil udtale mig om nogle specifikke brands, og hvordan de ligesom har gjort. Og det har været nogle af USA's største medier, der har spurgt om det. Og det er da altid lækkert at blive kontaktet og få lov til at udtale sig om det, men det bliver aldrig noget om forretningen bag Run Repeat. Jeg er glad nok for at fortælle, hvad det ligesom handler om og sådan noget, men ellers så er det hardcore på løb og motion, fordi det er jo få medier i virkeligheden i Danmark, der ligesom har en løbesektion, og det samme i udlandet. Det er jo sådan ret niche, så de har i hvert fald, men de har altid sådan noget, du kan måske sige sådan det der fitness, løb, motion, det er sådan lidt i sin egen, det er sådan en lidt blandet gruppe. Og så er der selvfølgelig alle løbemedierne, og i Danmark er det jo ikke meget, vi har at bryste os af. Der er aktiv træning, og så er der nogle kvinde og ellers nogle mandeblade og sådan noget, men det er ikke så stort, som det er i udlandet, hvor der er Runners World og Competitor Group og sådan noget. Så der er lidt aviserne, hvor jeg kun går efter top tier aviserne, og så er der magasinerne, som er den anden del, som er total niche på det, jeg laver. Og det er sådan lidt, vil du helst have en artikel i New York Times, eller vil du helst have en i Runner's World? Altså, hvis jeg skulle have en ny artikel nu, så ville jeg helst have en i Runner's World, på trods af, at dens størrelse er noget mindre end New York Times. Selvfølgelig, New York Times gør en masse godt for egoet, og det er da rart, men når det så er sagt, så tror jeg, det går ud på at komme ind på ligesom de medier, der er i din genre. Og det handler også lidt om i forhold til, hvis du tænker bare en lille smule salgstrak, så de mennesker, som læser New York Times, de er jo ikke allerede som udgangspunkt nogen, som er ude at løbe, men alle dem her på runner-sitet, det er nogen, der er interesseret i forvejen, så de er meget tættere på at være interesseret i dit produkt. Helt enig, det er du ret i. Når du så tænker, jeg skal faktisk lige høre det i forhold til det der, nu siger du top tier medier. Er det noget, som du har sagt, New York Times og så videre, det er top tier, var du uvis, not so much? Eller hvordan har du ligesom defineret det, eller har du ladt andre definere det for dig? Jeg ved ikke så meget om journalisme og sådan noget, jo, men det jeg ligesom har defineret mine ud fra, altså top tier, det er måske de 20 største aviser i verden. Det er sådan min sådan, og så ekskluderer du lige alt, hvad der hedder Asien i øvrigt. Der er nogle rigtig store aviser der, men det er bare noget helt andet. Så hvis du tager de største i Vesten, de top 20 største, så vil jeg sige, det er det, jeg vil kalde top tier. Og nu ved du en masse om PR og sådan noget, så det er jo ikke nogen hemmelighed for dig, men det kan være, der er jo lidt to måder. Enten så starter du og får en artikel i et lokalblad,
som kan være fantastisk. Altså hvis du har en snedkerforretning eller noget, så giver det ingen mening, at du skal i politikken, som måske en ud af 50 beboere i dit område modtager, så giver det meget mere mening at komme i lokalt ugeblad og sendes ud om søndagen, som 80% modtager. Det kan godt være, at den samlede størrelse er meget mindre, men du rammer meget mere spot on. Mm. Men du kan komme i den, og så hvis din historie er god nok, så kan det være, at der er nogle andre, nogen, der samler den op, og så nogle tredje, og så nogle fjerde, og så er du på toppen pludselig. Men der bliver du ligesom nødt til at, enten så skal det være, hvis vi nu tager, nu holder vi bare lige fast i New York Times, at du så kommer i Åbenrå ugeblad den ene uge, så kan du godt komme i politikken ugen efter, og så New York Times, men så snart du er kommet i et medie, som følger et andet medie, altså Jyllandsposten følger politikken, følger DR, så snart du er kommet i den ene af dem, så nyhedsværdien af dit, at det, du ligesom kommer med, den falder meget, meget drastisk. Altså du mener for den historie, som du er i gang med? Ja, præcis, præcis. Ja. Så du kan ikke pitche Jyllandsposten, det kan du selvfølgelig godt, men så bliver det sådan lidt, der er også noget etik i det her. Hvis du pitcher Jyllandsposten med den her nye undersøgelse, som du allerede har fået i politikken for 3 uger siden, men den her gældende journalist har ikke gjort sin research og søgt på nettet, det er jo at udstille personen, synes jeg. Så det synes jeg ikke selv om at gøre. Når de så opdager det, så er det altså svært at pitche ind næste gang. Ja, så er vi ligesom blacklistet. Ja. Men den ene måde, det er at gå ned fra, den anden måde, det er så at sige, vi starter fra toppen, vi pitcher New York Times. Får du den i, så kan du godt regne med, at nu afhænger det af sektionen osv., men får du en artikel i New York Times, kan du godt regne med 20-50 andre skriver om historien. Så det er ikke bare New York Times, du får. Hvordan er det, det foregår? Altså det er fordi, der er andre medier, som ligesom skriver historien, som New York Times også har skrevet. Der er 2 dele. Den ene, det er det, de kalder syndikeret indhold, og det er jo blevet sindssygt stort. Det er, når New York Times de laver en artikel, så giver de andre adgang til den her artikel, og så må de også publicere den. Men det har ikke så meget. Det er selvfølgelig noget værdi for dig, men så får den ikke samme opmærksomhed på alle de her andre aviser. Det, der giver noget, det er, når andre journalister læser den her artikel, og de ser den blive spredt på sociale medier, og så laver de deres egen version, og så ringer de måske til dig, som har lavet undersøgelsen, for at få en kommentar. Og så har de ligesom fået blåstempningen. New York Times har lavet den her artikel. Lad os køre videre på det her. De her dygtige, dygtige journalister, de får jo 500 pitches om dagen. Det kan være, at de måske bruger, at de måske laver artikler, at det måske er hver fjerde artikel, de laver derude fra en af de pitches, hvorimod resten, det er noget, de selv sidder og researcher. Du kan gå begge veje. Det ene er ikke mere rigtigt end det andet, synes jeg. Nej. I afsnit 87 af Health Marketing, der havde vi Lars Aas på besøg fra TV2, på det tidspunkt, han er også DR i dag. Han sagde nemlig, når først en historie ruller, lad os sige, at DR har en historie, og det man så skulle gøre, ifølge ham i hvert fald, fordi han sad i TV2's newsrooms social media afdeling, så skulle man prøve at se, om man kan fange de journalister, som interesserer sig for den slags, hos andre medier, og give dem den næste version af historien, altså udviklingsdelen. Og det er egentlig også det, du siger, fuldstændig det samme, som Lars også sagde. Ja, jeg synes, hans var faktisk endnu mere avanceret end det, som jeg ligesom sagde. Jeg synes faktisk, det var lige lidt klogere. Nå, men se, nu har man hørt det 2 gange, så skal det også sidde fast, så er det lige til at gøre derude. Men altså, du har jo et internationalt perspektiv på det her, fordi det der med det syndikerede, det sker jo ikke særlig meget i Danmark. Altså, vi har måske noget, der hedder citathistorier, når de store medier, de har en eller anden kæmpe historie, som de så sender ud til Ritzau, som de andre medier så også kan tage. Men der tvivler jeg på, at historier om løbesko kan komme ind. Det mere, hvis der sker en eller anden kæmpe stort inden for politik, eller krig, eller hvad det nu kan være, ikke? Eller der kunne måske være lidt forbrugerjournalistik i forhold til, hvis der var en eller anden løbesko, som gav dig kraft, eller et eller andet. Hvilket der selvfølgelig er heldigvis ikke her. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om, nu taler du om respekt for de der journalister. Kender du, eller har du sådan et kartotek over journalister, som du altid tager fat i, eller prøver du nye hver gang? Da jeg ligesom startede ud, jeg lavede en historie, jeg selv synes var rigtig god, som handlede om, at mænd eller kvinder løber et bedre maraton end mænd.
de er bedre til at pace deres maraton. Og det, der viser sig, det er, jeg tog ligesom, jeg analyserede 1,3 millioner maratonresultater og så kilometertider for hver 5 kilometer. Og det, jeg så, det var, at mændene, de lavede i et meget, meget højt tempo, og så faldt de meget ned i tempo til sidst. Det vil sige, de var meget dårlige til at strukturere deres løb. Vi mænd har måske en tendens til at overvurdere vores egne evner en lille smule. Hvorimod kvinderne, de lå meget mere stabilt, end mændene gjorde. Og der kom der så en eller anden historie ud af med male egos, og hvordan kvinder var bedre løbere end mænd. Og det var jo sådan lidt en sjov historie, men den var vildt god, fordi den var baseret på så meget data. Og da jeg startede med den, der skrev jeg bare til de 5 største aviser i verden. Og så var jeg heldig, at Washington Post hoppede på. Og som et eksempel, der kan jeg sige, at Lenny, ham har jeg skrevet 4 e-mails til, 4 pitches. Jeg har skrevet til ham de sidste halvandet år, og han har lavet 4 artikler. Sådan. Og vi har ligesom opbygget et forhold, at vi snakker også om andre ting, når vi snakker sammen. Nu er det ikke sådan, at vi ringer sammen hver uge, men vi ringer kun sammen, hvis jeg ligesom har en historie. Men nu har jeg ligesom også opbygget noget troværdighed, så han ved ligesom, når jeg leverer noget til ham, så er det altså ordentligt. Så på den måde, så altså dem, jeg ligesom har opbygget en kontakt med, de er 10 gange mere værd. Altså jeg vil sige, det er nærmest en af hovedpointerne i alt PR, det er at få skabt de relationer. Så tænk ikke for meget på den første historie, om du lige får det præcis, som du gerne vil have det. Det er en langsigtet relation, synes jeg. Så jeg tror, det PR, jeg måske har fået på det sidste, jeg har lavet, det har måske været 70% eksisterende kontakter. Og dem har jeg så bare i et Excel-ark, hvor der måske står lidt om dem, og hvor jeg lige kan kontakte dem. Og det er selvfølgelig også huske, i den her sammenhæng er det jo vigtigt at huske, at som du siger, det er langsigtet, så det kan du også ikke gøre fra dag et. Så det er simpelthen bare at opbygge de der historier og holde den høje troværdighed hele vejen igennem. For lige så snart, at du skuffer ham her, fyren fra Washington Post, så er det næste indsalg en lille bitte smule sværere. Med mindre I selvfølgelig lige har snakket om alle mulige andre ting, som lyder til at være totalt gode buddies der, ikke? Men jeg har det samme med rigtig mange journalister. Nu arbejder jeg ikke med PR særlig meget mere i dag. Men sådan en som David Gullager, som jeg laver Bingecast sammen med. Altså det er en journalist, hvor jeg tidligere var PR-mand, og vi sidder og laver en podcast sammen hver eneste uge nu. Og det har jo ikke en skid at gøre med vores tidligere PR-journalist-forhold. Og det er ikke fordi, at jeg siger, at alle skal til at være totalt gode venner med alle mulige journalister, og mange journalister, som egentlig ikke har lyst til det. Og det er også fair. Men pointen er i hvert fald, relationen, den er sindssygt vigtig. Mm. Og hvis jeg må tilføje en enkelt ting til dit eksempel der, så prøv også at give nogle ting, som rent faktisk ikke hjælper dig selv. Mm. Altså, hvis nu du ved, at han interesserer sig for, hvad ved jeg, zoologisk have eller sådan noget, og du så har fundet en sjov historie i et eller andet magasin, som han sandsynligvis ikke har set, jamen så send den til ham og siger, hey, det er sgu da en sjov historie, den der, jeg ved ikke, det har ikke en skid med mig at gøre, men jeg tænkte bare lige på dig. Altså sådan nogle små ting, det gør kæmpe forskel. Ja, helt enig. Altså, nu skal jeg ikke glorificere mig selv på nogen som helst måde, men jeg tror måske, jeg har skrevet til 5 danske journalister, uden, altså de skriver ikke om noget, der ligesom har noget med run repeat, eller løb, eller noget som helst at gøre, hvor jeg har skrevet til dem, helt seriøst, jeg synes bare, du skal vide, at det arbejde, du laver, det er virkelig, virkelig godt. For jeg synes, der er så meget dårlig journalistik derude, og så er det bare rart at få sådan en mail. Og det var bare, altså det eneste, der står der bare, jeg læser dine artikler jævnligt, det er virkelig godt indhold, det du laver, keep it up, eller sådan noget. Og jeg tror, halvdelen af dem skriver, det var fandme en dejlig mail at få, fordi 90% af alt feedback, jeg får, det er bare, hey, du har lavet en stavefejl her, og hey, ret lige det der. Og så kommer der bare sådan en dejlig, glad mail ind, og altså, hvad koster det mig? Det koster jo ingenting. Måske giver det mig ligefrem, at han går endnu mere op i hans artikler, så jeg bliver underholdt endnu bedre. Præcis, så. Og det er jo hele health marketing-tankegangen i bare et PR-perspektiv her. Hey, du sagde lige til at starte med, at du har taget, hvad var du sagde, 1 million eller sådan noget, maratonresultater, og sat det sammen. Og jeg kunne forestille mig, at der er masser af folk derude, der siger, hvordan bandeord får man lige fat i 1 million resultater fra maraton, og hvordan sætter man det så op i, altså, hvordan kommer man på ideen overhovedet at tage de resultater og sætte det op, og hvordan gør man, altså det er jo nærmest sådan en omgang business intelligence, som du har op i hovedet.
Jeg kender dig, jeg tror jeg mødte dig første gang fra hos i Potters Marketing Camp, hvor du talte om alt det her nyhedsbrevs arbejde, som du har lavet før, som også var meget datafokuseret, så jeg ved, at du er en datahaj uden lige. Men kan du prøve at fortælle en lille smule om, hvordan du finder på historierne, hvordan du bruger data, og forhåbentlig overtale os til, at de faktisk ikke er så svært? Først og fremmest så kommer der lige en lille disclaimer, og det er, at jeg har undervist 2 år i statistik på Handelshøjskolen i København for 50-600 elever ad gangen, og jeg elsker statistik, jeg elsker tal. Jeg har en interesse for dig. Der er ikke noget, der motiverer mig mere, end når jeg ligesom har fået mit datasæt, får det mit Excel-ark, og bare har ingen plan, bare leger. Bare leger med tallene, prøver lige, og hvad sker der, hvis vi lige lægger de her 2 frem og sammen og trækker den derfra, og så lige pludselig så sker der bare et eller andet, hvor man sådan, der var den. Men hvis vi lige går lidt tilbage. Lad mig først lige komme med eksemplet på, hvordan jeg har fundet dataen i forskellige tilfælde. I de 2 første undersøgelser, der har jeg analyseret maratonresultater. Og der har jeg så... alle maratonresultater ligger online tilgængelige. Men de ligger bare spredt ud på... Altså hver maratonløb har deres egen resultatliste. Så det er ligesom blevet downloadet ned. Så er det blevet samlet, sådan, så det har det samme format. Så er der været så mange data, så mange rækker data, at det ikke kan være i Excel. Så vi ligesom brugt nogle andre statistikprogrammer. Men alt det her med at hente data ned, det har jeg ikke gjort. Det har jeg outsourcet via Upwork, som jeg bruger flittigt. Og alt det med at samle data efterfølgende, har jeg heller ikke gjort. Også outsourcet. Alt det med at lave de faktiske statistikberegninger, eller sådan noget, har jeg heller ikke gjort, har jeg outsourcet. Og om du ved ingenting om data, hvis du bare ligesom har en idé om, hvad du vil, så tror jeg, du kan outsource alt derfra, og jeg vil virkelig anbefale det, fordi vi kan ikke være eksperter til alt, men der sidder altså nogle skarpe hoveder derude. Så det var ligesom bare for en til at gå igennem og hente alt det her data, og efterfølgende sende det til en, og så han havde arbejdet, det var en polak, han havde arbejdet 15 år i en bank, og han havde programmeret i det her statistikprogram. Altså det er mange niveauer over, hvad jeg kan, og han kostede måske 150 kroner i timen, var sindssygt, sindssygt dygtig. Og jeg sagde bare til ham, prøv bare at lege med det her data. Nogle ting, som jeg synes kunne være interessant, det var det og det og det og det og det. Og så kom han ligesom tilbage. Jeg har fundet det og det, og meget mere, end jeg ligesom havde tænkt. Jeg gav ham så frie rammer, jeg sagde, du arbejder bare. Og så kunne jeg ligesom udelukke måske 80% af det, han kom med. Men der var også bare lige nogle genialiteter. Det var det ene tilfælde. Og det andet tilfælde, det er så alle de brugeranmeldelser, vi har bygget op inde på siden, som vi har analyseret. Hvor vi fandt ud af, at dyre løbesko får dårligere anmeldelser. Og den anden, det var, hvor vi analyserede priserne på løbesko, hvor vi henter data ind fra alle de her 150 forhandlere, og så sammenlignet, hvor meget kan man spare på løbesko, hvor vi i snit viste, man kunne spare 38% ved at handle online. Men det behøver ikke altid være så kompliceret, og hvor skal man finde dataen hen? Sted nummer 1, hvis der skulle være et sted i Danmark, man skulle gå til, så ville jeg bare gå i Statistikbanken. Danmarks Statistik har offentligt tilgængelig data. Du må bruge det. Du kan downloade det til Excel. Det bliver ikke nemmere. Hvis du så kan downloade de data fra Danmarks Statistik, og så har du måske, jeg ved ikke, hvis nu du har en webshop, noget salgsdata inden for dit Google Analytics. Hvis du så på en eller anden måde kan samle de ting, sådan så du måske kan komme med nogle historier om, nu nævner jeg lige en virksomhed, jeg synes, der har været god til det, det er Sendful, som ligesom siger, de sælger sexlegetøj online, ja. som siger, hvad er Danmarks frækkeste by? Og det de så gør, det er, at de tager, så har de downloadet fra, jeg ved ikke om de har taget fra Danmarks Statistik, eller hvor, måske bare en Wikipedia-side, alle Danmarks byer, hvor mange indbyggere er der, og så har de taget deres ordredata, og så har de sagt, hvor stor en andel. Altså har de bare taget det ene tal og delt med det andet tal, og så får de ligesom, hvor stor en andel af befolkningen i hver enkelt by har købt sexlegetøj. Og så kommer der sådan et eller andet, Herning er Danmarks mest sexede by. Og den går nok ikke til DR, den her artikel, men alle de kulørte blade online som tryk, de elsker jo sådan noget her. Dameblade også, og altså, den går rent hjem. Og det er
Det er data, de selv har. Alle, der sidder derude med en webshop, de har den her data. Et andet eksempel, det kunne være, hvis nu man havde noget, hvis man solgte noget, som var, måske var meget feminint eller meget maskulint. Så hvis det måske lige var en måned, hvor salget var større i det modsatte køn, så kunne du lave en historie på, at nu er det her blevet det nye for kvinderne, hvorimod det før var en mandeting eller sådan et eller andet. Altså hvis du sælger biler, nu bliver der solgt flere biler til kvinder end til mænd. Altså sådan alufælge er nyt hos kvinderne. Altså det er nogle syrede historier, der kan komme frem. Og det er altså det er data fra Google Analytics, og det er data fra de statistikbanken, eller hvor du Wikipedia-sider. Så det behøver ikke være særlig svært. Så jeg hørte egentlig sige til at starte med, tag nogle data, som er tilgængelige i den helt store hvide verden, og så nogen, som har forstand på at arbejde med, om man har det med internt eller eksternt, giv dem lov til at være kreative med det, og lade være med at sætte alt for stramme rammer op, selvfølgelig nogen, men ikke alt for stramme, og så sekundært, eller ikke sekundært, men ved siden af det, og så se på de egne data, som man har, og sætte det op imod nogen, hvis det er landsdækkende eller verdensdækkende data. Ja, og så er det jo super godt, hvis man kan få sådan lidt mængde på, fordi tit som ens eget data, så hvis man måske overvejer at lave sådan en spørgeskemaundersøgelse blandt ens brugere, så får du måske 150 svar, og det bliver bare aldrig noget som sådan, altså hvis der er 150, der er svaret på, om de foretrækker blå eller røde slikkepinde, så er det ikke sådan, det er ikke noget banebrydende. Altså du skal have nogle mængder på dit, på de tal, du ligesom har, og hvis du ikke har et internt, der ligger så meget data derude. Altså, i Bolius, der laver vi jo undersøgelser med Gallup og andre, og der kører man jo de der 1024, tror det er, man skal have, for det er repræsentativt for hele Danmark. Men når vi laver jo en boligejeranalyse med, jeg tror det er 60, hvis ikke 100 spørgsmål, og det er altså det er alt for meget i forhold til, hvad vi i hovedet kan bruge, men nu har vi gjort det i 4, 5, 6 år eller sådan noget, så derfor kan vi begynde at se tendenser inden for alle spørgsmål, som vi har lavet. Mm. Så det, vi skal til at lave nu, er et helt subsite på bolius.dk, hvor vi viser, hvordan er det gået op, hvornår har folk interesseret sig mest for energirenovering, hvornår har de stolet mere på håndværkere, end de har stolet på deres familie eller på sociale medier i forhold til at købe hus eller have eller hvad du kan finde på. Mm. Ikke? Alle de her mange ting, simpelthen at sætte det ind, fordi så kommer vi hen til noget, som jeg også meget gerne vil høre din holdning til, det er at få links ind, fordi vi vil også gerne have links, fordi vi vil gerne være søgbare. Omkring 70% af al vores trafik kommer fra Google, og vi har jo omkring 1 million sessions, så kan man selv regne ud, hvor meget trafik vi får fra Google. Det er sindssygt meget, og vi ligger sindssygt godt. Men vi ved jo også godt, at Excel Byg og Price Runner og hvad fanden de alle sammen hedder, de vil også gerne ind på det her marked, og de bliver også dygtigere og dygtigere, så derfor skal vi også blive ved med at arbejde med det her, ligesom for at forsvare vores førsteplads på mange områder. Så derfor laver vi det her dataarbejde, som folk så gerne vil linke ind til, og hvad folk mener, egentlig journalister, som journalister gerne vil linke ind til. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, hvordan arbejder du med at få links, og især selvfølgelig for de store medier? Ja, der er sådan lidt forskellige ting, der gør sig gældende, tror jeg. Den første, det er, at du ligesom er en troværdig kilde at citere. Så det skal skabe værdi. Eller ja, den anden ting, det er, at det, at de linker til din side, skal skabe ekstra værdi for den bruger, der kommer til deres side. Der er i mange tilfælde, hvor hvis det bare er en... Altså jeg synes jo egentlig godt, at aviserne kunne linke meget mere ud, fordi jeg synes, det gør artikler meget mere brugbare. Men der er jo også et eller andet med, man vil jo ikke linke alt for meget ud, fordi så sender man trafikken ud og sådan noget. Men på lang sigt tror jeg altså, det er en rigtig god strategi for dem. Men, ja, må jeg lige sige en ting her, og det er simpelthen fordi, det pisser mig totalt af. Seriøst, har I hørt om, at man kan åbne i en ny fane? Du taber ikke trafik, hvis du åbner en ny fane, her journalist. Ja. Jeg fatter det simpelthen ikke. Nej, vi taber trafik, og chefen siger, vi ikke må. Come on. Altså, og jeg, det var det, jeg sagde. Jeg bliver pissed, når vi taler om PR, fordi jeg har sådan nogle ret basale, eller ret bestandte holdninger. Nu holder jeg mund, så du kan snakke videre. Jamen, jeg kan godt være enig med dig. Nogle steder, så kan de finde på at bruge sådan en... det er vores politik, at vi ikke linker ud. Og... Det er sådan et rigtig godt svar fra en journalist, og det gør det meget nemt for dem, og det kan jeg også sagtens være, at de har, ligesom har den her politik. Men der skal du lige tænke på, nu jeg er jo ikke nogen PR-ekspert. Jeg har været god og
rigtig heldig med de her undersøgelser. Men når du laver en undersøgelse, eller når du laver noget data på en eller anden måde, eller laver, ligesom I laver, den her udvikling over tid, det glæder mig sindssygt meget til at se, så får du ligesom noget, som hvis de citerer dig, så er de forpligtet til at linke til dig. Altså, de kan ikke bare bruge data uden at referere til kilden. Altså, man refererer til kilden. Sådan gør man, og sådan gør man også inden for journalistik. Men det er klart, hvis man bare lige nævner, hvis nu der er en, der har interviewet dig om, hvordan det går med din murforretning, og du også har en hjemmeside, kan det være, at det ikke skaber så meget værdi for dem at linke til din murforretning hjemmeside, eller hvis du sælger fodboldtrøjer online, men du bare udtaler dig om et eller andet, så er det ikke sikkert, at du får det link. Men du kan selvfølgelig altid efterfølgende spørge pænt. Hey, alt efter. Der er sådan lidt forskellige måder at spørge om. Den ene, det kan være den sådan super ydmyge, at nu har du arbejdet virkelig hårdt på det her, og du blev super glad, da du så, at de ligesom havde brugt det data, som du havde lavet, om ikke de ville være søde at linke ind til, eller lave en reference ind til den originale kilde. Det vil virkelig gøre dig glad. Og det er der ret mange, der reagerer på, synes jeg. Nu fik jeg faktisk lige en artikel i BBC for en uge siden, eller sådan noget. Og der var sådan, den vil jeg egentlig gerne følge op på, at jeg lige får linket, fordi de havde ikke linket til mig, men de havde nævnt undersøgelsen. Og der ringede jeg bare til dem, jeg fandt et nummer ind på deres side og blev så viderestillet, og der stod ikke, hvem journalisten var, men kom så frem til en editor og bedt sig og spurgte bare pænt, om det var muligt at rette det her og forklarede ligesom situationen. Og så sagde han, ja, send mig lige en mail, og så var det rettet i løbet af 5 minutter. Og altså, du får det jo ikke meget mere troværdigt end BBC, men det gælder BBC som mindre medier. Så. Jeg har haft lige fuldstændig samme her, jeg tror det var sidste uge eller sidste uge igen, hvor jeg blev spurgt af kommunikationsforeningen, som jo er niche for mig, som BBC er det brede for dig, ikke? Omkring nogle af de ting, som jeg tror det var noget med min karriere og nogle ting, som jeg slapper af med og sådan nogle ting. Du ved, sådan, når man sætter fokus på nogle profiler og sådan noget. Og der skrev de så vært i Help Marketing podcasten og Digital Strategi Bolus. Og så spurgte jeg til dem, vil ikke, altså, det var kommet ud, og så skrev han, hey, den er online nu, så fedt mand. Kunne du ikke lige linke til Help Marketing, fordi nu har du skrevet det, og det er sådan lidt tit. Altså, fordi ellers skal folk til at google det og skrive det, og det er, altså det der med at sige, dine brugere, det vil gøre det nemmere for dem, hvis der var et link. Ja. Og det, den virker også ofte at bruge. Det kan være, det er det, du skulle til at sige her, men nu. Helt enig. Altså, den der med, at det giver mere værdi for dig som journalist, hvis du ligesom laver det her link. Og jeg har også prøvet, at nogen har e-mailet mig, hey, hvor kan jeg læse den her undersøgelse? Og det er jo faktisk rigtig dårligt for den avis, der ligesom ikke har linket ind til undersøgelsen, at prøv at tænke, det er en, der skriver, men der er måske 1000, der har tænkt det. Så ja, han der ligesom, han noget troværdighed, og så har noget, der ligesom er værd at linke til. Hvad siger du i forhold til print og online? Altså, er print lige så vigtigt som online? Lad os bare gå ud fra dit site, ikke? Altså, ja, jeg skulle lige til at sige, det kommer jo helt an på, hvem du er, fordi hvis du har en lokal butik, så vil jeg sige, den trykte giver meget mere mening. Min far, han er sådan handyman i Haderslev. At han fik noget online, det tror jeg ikke vil give noget som helst. Men hvis han kan få en lille artikel i om et eller andet, hvordan han hjælper nogle gamle, så tror jeg, det vil give meget, meget, meget mere. Og det er jo så også, fordi hans målgruppe måske er ældre folk, som har brug for hjælp i haven. Altså, de læser jo ikke online. Men for mig, min forretning ligger jo ligesom online. Så hvis vi ligesom lige skal alle dem fra, der beskæftiger sig fysisk, og kun tager dem, der beskæftiger sig online, så kan du sige, at det er jo efterhånden et ræs for journalisterne at skrive så mange artikler som muligt. Og der i den faldende kvalitet, så er det så lækkert at se noget som Zetland og sådan nogle innovative projekter, der starter op med sådan noget dybdegående journalistik. Men kvaliteten af de artikler, der kommer ud online, og kvaliteten bliver lavere, og mængden bliver højere, det betyder, at den opmærksomhed, din artikel får, er ikke så stor længere, som den ville have været for mange år siden. Hvis du får en artikel i den trykte politikken sammenlignet med online, så får du også
meget mere opmærksomhed i den trykte. Men selvfølgelig så hvis du går op i links og sådan noget, så er der selvfølgelig ikke altid meget at hente i den trykte avis i hvert fald. Altså med mindre de så også lægger det online, for det er der nogen, der gør, at de genbruger for det. Det gør de ofte. Ja. Så sørg for at følge op på dem der, og du kan jo fint spørge journalisten, hey, kommer det online, eller jeg vil gerne sende det til mine venner, eller sådan noget. Jeg kunne lige tænke mig at høre dig, bruger du overhovedet pressemeddelelser? Jamen, jeg har faktisk brugt det, men nu ser du overhovedet, så kunne man allerede måske høre lidt holdning eller sådan noget der. Til den første brugte jeg ikke, og den kom i måske 50 aviser verden rundt. Til den næste gjorde jeg, der kom måske 70, og så har jeg lagt omkring 70-100 aviser og magasiner hver gang. Og jeg har bare prøvet at bruge sådan lidt forskellige services, fordi at det er jo ligesom en opvejning. Hvis jeg kan få et medie ekstra, hvad er det værd for mig? Og hvad koster det at sende den her pressemeddelelse? Og så har jeg bare prøvet det for at se. Men mit indtryk er, at det er en, genre i forfald. Gå så direkte på personen som muligt. Altså, du pitcher aldrig et medie. Du pitcher en person. Det er relationer, det her. Det er ikke, du pitcher ikke politikken. Og det er virkelig ikke politikken, der har skrevet en artikel om dig. Det er Johannes Nielsen, som har skrevet en artikel om dig og din virksomhed. Så gå helt tæt på de der relationer. Aldrig pitch tips@eb.dk, medmindre du har en eller anden helt sindssyg video af en svane, der spiser en giraf eller sådan noget. Ellers så skal du ikke gøre det. Så gå efter personen, og det kan du så gøre sociale medier eller mail. Jeg bruger ikke selv sociale medier så meget, så jeg kører bare på med mail, men jeg tror, sociale medier, det har jeg indtryk af, det spiller altså også godt. Ja, helt klart. Især på Twitter kommer man rigtig langt, som vi også talte med Lars Aas om. Et sidste spørgsmål, inden jeg lige vil snakke en lille smule om Patreon, det er, bruger du dig selv i din historie? Ja. Og hvordan? Ja og nej. Ja, fordi at jeg har været konkurrenceløber for en meget, meget kort periode, og så har jeg undervist i statistik, og det giver ligesom noget troværdighed. Og det gør igen, at journalisten, der skriver artiklen, skal bekymre sig mindre om den troværdighed, vedkommende ligesom har, og kan ligesom mere stole på det rigtigt. Så ja i den forstand, nej i den forstand, at jeg forsøger, at det aldrig sådan skal handle om mig, men at det mere skal handle om ligesom virksomheden eller selve undersøgelsen. Så det er sådan lidt et blandet svar. Hvis du har noget sådan, hvis du har noget ekspertise inden for noget, eller hvis du ligesom er et navn, så kan det give rigtig, rigtig god mening at bruge dit eget navn, hvis du har lyst til det. Hvis det bare er for egoet, så synes jeg ikke, der er nogen grund til det. Nej, det er klart. Vi ser bort for alt, hvad der hedder ego, men jeg havde jo Christiane Vejlø, som du måske kender fra elektronister programmet for 24/7, og hun har hele det her, altså sådan, hun har bygget sig selv op som en personlighed. Jeg tror, hun var kommunikationsmedarbejder eller chef eller sådan noget i tre på et tidspunkt, og sidenhen er hun, altså nu er hun den her kvinde, som er ude og holde foredrag rigtig ofte og så videre, og hun har jo skabt sig selv ved skabt sit navn ved at få opbygget sig selv. Og jeg tror lidt i forlængelse af det, du siger med, at det er relationer, altså mellem dig og journalisten, eller, og ikke mellem dig og mediet, at man med fordel, hvis man kan lide den slags, og hvis man ellers er god hvis man er god til at, og det er lige præcis nu, jeg ikke er god til at sige, hvad jeg vil sige, det er jo dejligt meta at lige komme ud i nu her. Ej, hvis man er god til at lave nogle korte citater, som virkelig slår igennem, som de bare bringer, og der lige kan komme i de der 10 sekunder, som de har i TV-avisen, eller i et citat på Ekstra Bladet, eller Forside, eller et eller andet på den måde. Hvis man er god til det, så brug sig selv. Hvis man måske ikke synes, det er så spændende, og ikke er så vigtigt, så er det måske heller ikke der, man vil pushe sig selv. Fordi sociale medier vil også være noget, som man så skulle bruge for ligesom at understøtte det i min optik, hvis man kigger sådan lidt et større perspektiv end bare PR på det. Ja. Ja. Helt enig. Ja, nu stopper jeg simpelthen med snakken, fordi jeg kan mærke, at jeg bliver ved med at snakke hele tiden, og det er verdens længste afsnit. Så lige nu der vil jeg gerne takke Patreons for ligesom at få mig selv helt ned på et rart niveau, for det er virkelig et rart niveau at tale om Patreons. Og så venter vi lige med tre super gode råd for dig til allersidst. Jeg falder ned, og jeg har det super rart med, at der er så mange coole patrons, som
støtter Help Marketing. Det er jeg sindssygt glad for. Det er altså på grund af jer, at vi kan køre Help Marketing hver eneste uge, at vi har råd til at få lavet noter og redigere og hosting og alle de her ting, som er udgifter ved Help Marketing. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er altså jer, som både jeg, hele teamet og alle andre lyttere, der ikke er patrons, vi takker for det. Det er altså jer, der gør det muligt, at vi er der. Hvis man har lyst til også at være med til at støtte, og det kan man gøre med bare en enkelt dollar eller $5, $10, det er helt op til en selv, så gå ind på patreon.com/exings, og derinde der bestemmer man sig selv, hvor meget man har lyst til at give per afsnit, og det bliver så automatisk trukket af sit dankort. Så man skal så ikke gøre så meget mere, udover at man så får en glad mail fra mig hver uge, hvor jeg kalder dig chef. Godt, Jens Jakob, skal vi i rapid style få nogle dejlige konkrete råd til folk, som gerne vil i gang med det her. Hvad synes du, de skal starte med? Som de, ja, det var lige en anden ting, jeg lige hun kom til at tænke på. Men nu, når folk hører det her podcast, eller andre podcast, vil det så ikke give mening at få en URL til Patreon, som er lidt nemmere at huske? Altså, fordi dit efternavn, det er ikke nemt, synes jeg. Du har da fuldstændig ret. Hvis man hører det i bilen, så kan man ikke lige gå ind på telefonen, fordi det der, det husker man, det er måske bare mig. Nej, du har ret. Der er faktisk en URL, der hedder, som jeg lige husker det i hovedet, nokmal.dk/support eller /støtte, som jeg også har lavet på et tidspunkt. Men, og jeg kan nu få lidt behind the scenes, grunden til, at jeg ikke har lavet det om, er simpelthen, at nu har jeg sagt det i, det må være afsnit nummer 90 eller noget, hvor jeg har sagt det, og så skift over til noget andet på et eller andet tidspunkt. Der ligger også en eller anden forvirring i, men du har fuldstændig ret i, at hverken Patreon eller mit navn, som staves med C, eller mit efternavn, som er fuldstændig håbløst, fordi det er hollænder, er nemme at huske. Men jeg er glad for, at du lige nævner det, for nu sidder det virkelig fast. Altså, det er patreon.com/ericzings. Nu fik jeg lov til at stave det også lige. Yes, sådan. Nå, tre råd. Yep, så. Den allerførste, og det vil jeg nok sige, det er den allervigtigste. Og det er samtidig også den allersværeste, men samtidig så er den allernemmeste. Det er, at du bare skal ringe. Hvis du har noget, der bare minder om en historie, du synes måske ikke, det er den allerbedste, så bare find en eller anden journalist. Det behøver ikke engang være den mest relevante journalist. Du ringer bare til en, og så siger du bare det, du gerne vil sige. Der er lige en introduktion. Hej, jeg hedder Jens Jakob. Jeg ejer Run Repeat, og jeg har egentlig lige en historie, jeg gerne vil prøve at høre, om du synes kunne være interessant. Jeg siger, ja, okay. Jamen, jeg beskæftiger mig ikke lige med det her, men prøv at snakke med Johanne. Hun sidder faktisk i motionsafdelingen. Nå, okay, jamen kan du viderestille mig? Ja, det kan jeg gøre. Så går du over til Johanne, og så siger hun, nå, jeg har faktisk været på din hjemmeside. Eller også så siger hun, det var godt nok en dårlig idé. Det vil jeg aldrig nogensinde skrive om. Og så lægger du på, og så har du ligesom lært, okay, det var en dårlig idé. Men nu har du ligesom lært, at okay, man kan ringe til en, og så kan man blive viderestillet. Okay, det var da egentlig meget godt at vide. Derudover, du får bare så meget feedback på den telefon, som du ikke får ved at sende en e-mail. Jeg elsker selv at gemme mig bag en mail, men nej, lad være med det. To, det er at følge op. Du skal følge op på alt det PR, du laver. Det gælder både om du vil gøre noget ekstra for at få et link, hvis det er det, der betyder noget for dig, men det gælder også om at få skrevet til journalisten, tak for et godt samarbejde. Det er da en dejlig mail at få. Og så tre, så vil jeg nævne, at når du har fået en artikel ud, så er arbejdet ikke færdigt. Hvis du kan få din artikel til at blive den mest læste på det gældende avis, så er der meget mere eksponering til den her journalist, og husk det altså langsigtede relationer, det her. Del den på dine sociale medier, gør hvad du ligesom kan, for at den her artikel, den bliver sindssygt, sindssygt god. Så det skulle være mine tre råd. Ring, følg op, og gør alt hvad du kan, for at den bliver en meget populær artikel. Fedt. Det er dejligt konkret, og det skulle være lige til at gå til, og især det første, det kan være sådan lidt grænseoverskridende, men det er altså simpelthen bare at få det gjort. Og så kan det godt være, det er pinligt og alt muligt andet. Jeg kan huske første gang, da jeg skulle sælge bøger over telefonen. Det er sådan noget, jeg gjorde, da jeg var 22 og manglede penge til at komme igennem universitetet for. Altså, der stod jo på et stykke papir, hvad jeg skulle sige. Hej, jeg hedder Erik fra Lademands Leksikon og sådan noget. Og jeg har et super godt tilbud for en 50, og så kan du få hele Lademands Leksikon, eller du kan få det til. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det var selvfølgelig, ikke? Og det var simpelthen så angstprovokerende at skulle ringe første gang. Men da jeg sad der en uge, der kunne jeg det hele i hovedet, og jeg vidste præcis, hvilke ting jeg skulle trykke på, og hvad jeg ikke skulle gøre. Og det er bare, så det handler simpelthen bare om erfaring, og at få det gjort rigtig mange gange. Og man får aldrig erfaring, hvis man ikke laver det første gang. Ja, Jakob, hvis man gerne vil følge dig, hvor skal man gå hen? Og hvis man gerne vil
gå ind og bruge Run Repeat, enten for at finde nogle fede støvler, eller være med, eller støvler siger, løbesko mener jeg selvfølgelig, jeg er helt over i fodboldens verden nu. Hvor skal man så gå hen? Mig personligt, du kan ikke følge mig så mange steder. Du kan gå på Twitter og følge mig. Det er, jeg ved ikke, hvordan man siger det, snabel-a, Jens Jakob A, og Jakob det med K. Så Jens Jakob A, og du kan også finde mig på Facebook, Jens Jakob Andersen. Virksomheden Run Repeat, vi bruger ikke sociale medier. Ikke at det er, ikke fordi vi synes, det er hype, men vi prøver at fokusere på det, som at gøre produktet bedre, så vi bruger slet ikke sociale medier. Vi har en Facebook-side, men der står en opdatering, og der står, vi laver ikke nogen Facebook-opdateringer, så gå ind på runrepeat.com. Og hvis nogen vil skrive til mig, så bare send mig en mail på jens@runrepeat.com. Fedt. Jamen, så tror jeg, vi har fået promoveret alt det, der skulle promoveres til sidst. Det har været super, super fedt at tale med dig. Jeg ved godt, jeg blev en lille smule gearet op på et tidspunkt, så jeg er glad for, at du kan holde... Det er bare dejligt. Præcis. Mange tak, fordi du var med her i dag. Det var super. Det var rigtig hyggeligt. Tusind tak.